Her er nemlig Oliver Zahle i rollen som TV Danmarks programchef Poul Gersan. TVD. Jo tak. Sex, vold og piger. TV Danmark er i huset, så du ved det er banalt. Vi sender sex, vold og piger. TV Danmark er i huset, så du ved det ender galt. DR1, DR2, TV2, TV3. Jeg tror, deres seertal de falder i dag, for det er lørdag aften, du er lige kommet hjem. TVD viser patter, så du kigger lidt på dem. Så klap jeres hænder, I klapper. Jeg viser taber uden tøj på, så jeg ved I ikke sammen. Jeg har Synnøve, Jesper Kies og en dulle, der kan sige, at det bliver koldt, fordi der kommer noget kulde. Pressen siger, jeg er et svin, og jeg siger, slap nu bare af. Jeg viser på den, verden er, det er det, som folk vil have. Og verden er jo som den er, hverken mindre eller mere. Verden inde i mit hoved, sex og vold og mange seere. TV Danmark er i huset, så du ved det er banan. Vi sender sex, vold og piger. TV Danmark er i huset, så du ved det ender galt. DR1, DR2 og TV2 og TV3. Jeg tror, I skal have jer nogle slag i dag, for jeg har lige været nede i Brøndby en tur. Nu har jeg massevis af gæster, der er vrede og sur. De råber svin og idiot for en plovmand. De siger alle de ord, vi andre ikke kan. Jeg viser folk, der kører galt, narkomaner, psykisk syge. Folk, der gør sig til grin, en transvestit, der hedder Ty. Ja, Newsflug, som biker Jens og stripper piger. Sænker al kvalitet og sender billigt lige. Der er Synnøve over her, Simone over der. Så kom så alle sammen, sig mere. Mere!